ham. Har I med? Og gør det til. Begge venner. Starte med 3 faktisk. Yep. Godt, super. Perfekt. Ja. Hvad han gør? Det var et monster i kampen, hvor jeg spillede, så man ekstra på dækket. Okay. Og så må den ikke angribe den, der kommer ud. Ja. Den tur, den kommer ud. Ja, den tur. Angreb først da. Rundt. I fik kurakker. Hva? Ja. I fik kurakker. Ja. Nu er den meget kurakker. Rasmus, du skal lige blande. Ja. Helt den negater en effekt, for det fik mig så det store af den. Ja. Thank you.
effekt. Det er kun en for en effekt. Hvad? Ja. Det må godt lide. Ja. Der er super. Dragonfly. Ja. Du kan lige læse, hvad det hedder, eller ikke jer? Det er bare en sund adjustment. Det er nok. Jeg tror, det bliver nok. Ja, okay.